Hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu passer vi med Nevø. Han skal overnatte her i nat, og Nadia er kommet. Hun skal lave noget kage. Og Mason er faktisk på vej ud i haven, så jeg tror bare, vi skal nyde vejret i dag. Og som sagt skal være sådan, at vi overnatte her. Så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Kan du lide hunden, Liam? Hvad for en er du mest? Er det Mila? Mila, du er nok også den, der er mest tillidsfuld. Åh, Carla kommer med bamsen, Mølle. Åh, Carla er ikke sød. Vil du med ud i haven, Liam? Vi har faktisk fået fodboldsmål. Hvad siger du? Er du ikke glad for fodboldmål? Hvad har du fundet ude i haven? Hvad har du fundet? Ej, er det noget for fyrværkeri? Det er noget gammelt fyrværkeri. Nej, det er kugler. Ej, prøv at vise Liam, dame. Spørg Liam, hvad det er. Jeg tror, det er noget. Er det ikke sådan noget knaldperleværk? Jo. Nej, det er sgu da dem der. Det er knaldperle. Er det også noget, der springer op og se? Jeg tænker, det er et eller andet for nytår, vi ikke har fået. Nu er det en kugle! Og mamma, se! Ej, har du samlet den? Nu er det en kugle. Du må gerne få den med hjem. Put den i lommen. Nej, du skal da ikke lade lige om... Eller... Mason får en kugle med hjem. Han finder alt ude i den have, Michelle. Ja, det gør han. Sidste gang kommer han ind. Michelle, sidste gang kommer han ind med to julekugler. Og jeg aner ikke, hvor han har dem fra. Kan du huske det? Han fandt to julekugler sidste gang. Jeg kan godt huske, at snakke om det her. Hvad så? Kan du ikke spille lidt med Liam? Hvad så, Liam? Vil du spille et spil med nogen? Har du lyst til det? Liam spiller da Roblox. Eller vil du spille Sorte Per med Sofia og Holly? Jeg spiller ligesom mest Roblox lidt. Mm. Ja, men jeg kan fortælle dig så meget, at Sofia elsker at spille Sorte Per. Ja, det gør hun. Okay. Og Kalle her. Og Kalle her. Kender du det, Liam? Hvorfor er der med en til? Ej, du har ikke fundet en til, Mason. Jo, jeg har. Se. Ej. Prøv at se, hvis du smider, du hvis du smider den ned i den der skraldespanden derude. Det må du gerne. Ja, men jeg har den med igen. Ja, det må du også gerne. Mads, hvad er det, du lokker drengene til? Og så bare Thomas, han gerne vil af med den der kugle ude fra haven. Åh, jeg tror Liam er helt vild med vores hunde. Åh, var Liam? Hvor er det flot, at han vender sig til dig? Nej, jeg tror, det er, du har ret, Liam, du sagde. Ja. Jeg tror måske, jeg er en tyv i starten, når du kød. Nej, han har med to hjem. Nej. Hvordan kan du bevæge at finde de der derude? Det er derude, det er den store busk. Det er jo trusen. Ej, du finder altid noget om mormors buske. Det kan da godt lide dig, Liam. Det er da utroligt, som Mason altid finder ting. Det ligger også sådan meget på. Ja, det gør han, ja. Åh, de kan godt lide dig, fordi du giver dem så meget kærlighed. Hvad klasse er du går i, Liam, nu? Første C. Første C. Kan du godt lide at gå i skole? Lidt. Hvad kan du bedst lide? Hvad kan du bedst lide i skolen, Liam? SFO. SFO? Ja, det er også det sjoveste, ikke? Så kan man selv gøre, hvad man har lyst til. Det er også rigtigt. Ja. Hvad ser du mest? Hvad for en kanal ser du mest? Jeg ser mest enkelt-youtuber. Ej, så kan vi ikke være med. Vi har set ikke engang sin egen familie. Jeg har i hvert fald set jer engang. Da vi snakkede engelsk? Vi har også haft engelsk. Nej, det gik ikke særlig godt. Jeg ser engelsk-youtuber for at lære engelsk. Det er derfor, jeg kommer. Der er meget uhyggeligt. Uhyggeligt? Hvad har du nu fundet? Altså Mason, hvad har du nu fundet? Du finder der også alt. Det er ikke noget legetøj. Hvad er det? Den her.
edderkop. Hvor? Jeg kan ikke se den. Den der. Ej, den er jo kæmpe. Hvad er det for en? Ej, det er en kæmpe. Prøv lige at tage den op til mig, Mason. Ej, ikke helt op. Bare på bordet. Hold op. Åh, mamma, den er levende. Den er levende. Ja, den er levende. Ej, den er jo stor, Mason. Jeg kan blive bange for, at jeg får mig hjemme mere. Er du bange for den? Nej. Tør du tage den op til mamma? Mamma siger, at jeg kan ikke lide de her måder op herovre. Må jeg se? De her. Åh, oh, det er unger. Det er edderkopæg. Åh, oh, det er æg til edderkopper. Spring. Så springer det ud, så kommer der flere edderkopper. Det er edderkop, Sofia. Er det den, der lavede noget i skolen? Ja. Den så jeg i går. Og han har fundet edderkopæg. Og Sofia, kom lige og se. Den kommer op nu, Mason. Sofia, kom lige og se. Vi skal lige kigge begge to, bare se, hvor stor den er. Nå, Holly er her jo ikke, jeg glemt. Hun er hjemme hos en veninde. Jo, klokken 4, klokken 16. Nå, altså lige jeg skal ud og se til Nadia, hvordan det går med kagen og sikke et dejligt vejr. Det er jo helt fantastisk vejr. Og der er også en video inde på YouTube, Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne, hvor jeg var ude at shoppe med Stine på Rostov i går. Og da jeg kom hjem, viste jeg Maja og Sofia, hvad jeg har shoppet, så den kan I også se nu, hvis I har lyst. Der er også en video på Sanne Ville Family Gaming, hvor Sanne hun spiller med. Nå ja! Ej, den skal I ikke se. Det var så pinligt. Det gik ret sjovt. Han er tilbage. Det var en kæmpe edderkop, mor. Den kan jeg ikke lide. Nej. Oh my god. Han er gået med den, Thomas. Okay, den må jeg gerne. Mason, den skal du bare gå ud. Han finder alle edderkopæggene derude. Ja. Han er vild, den dreng. Ja, men jeg er ikke så glad. Han er vild med at finde dyr, Michelle. Det er han. Åh, Nadia, hvor bliver den fin. Det ligner jo rigtig jordbærkær, Nadia. Mamma. Ser det godt ud. Mamma, hun hører meget vigtigt. Ja, vigtigt. Ja. Jeg tog aventurer og kom ud af naturen. Har du taget at komme ud af naturen? Nej, ja. Ja. Var du sød. Og så tager jeg nu alle ude af familien. Du har ikke taget den i lommen, vel? Nej, det er der ikke. Nej. Det er bare de her kugler. Åh ja, det er det der, du gerne vil have med hjem til mor, ikke? Og din sutte klud. Ja. Ja. Værsgo, mor. Tak skal jeg. Jeg tror også lige, jeg skal hen og se, hvad min nevø laver, og hvad mit barnebarn laver, og hvad min datter laver. Hvad laver I? Hvad har du nu fundet, Mason? Du finder da også alting, alle dyr. Må jeg se? Åh, tør du røre den? Ja, til. Åh, den var da stor. Vi kommer over med de her. Ja. Ui, ja. Jeg har fået med edderkop! Der fandt jeg i hvert fald et ret stort billede. Hvor han? Ligesom bare henne, hvor vi var i gang med at spise popcorn. Sådan, og så fandt vi bare en stor billede, der gik rundt. Åh, oh, jeg ved ikke, jeg er ikke så god til små krybedyr. Det kan jeg ikke så godt lide. Jeg er altså virkelig ekspert i at gå lige og finde edderkopper. Han havde faktisk edderkoppen med inden. Så. Åh oh, ja, der. Jeg fik også en pind ned, Liam. Jeg fik også en pind. Fætter Liam. Prøv at se, Sofia. Det er jo din fætter, Sofia. Ja, jeg har allerede en fætter. Ja. Sådan. Jeg var klar til at lave et kraftspring. Jeg har lige et krabbe. Et kraftspring. Åh, oh, Sofia, pas på! Pas på ikke, at du glider i det der, skat. Mason, hvad med dig? Har du fundet noget flere dyr? Det ville være godt, hvis jeg ikke kunne hele træet. Hvad sagde du? De her kugler. Har Sofia glemt at rydde op? Nej, ikke det her. Så er det godt, vi har Mason. Han rydder op efter dig, Sofia. De her. Sofia, han siger, du har glemt at rydde op. Det er meningen, de ligger herude. Og Mila er herude, du. Hvad siger du? Jamen, hører du, det er meget vigtigt. Jeg vil altid høre noget meget vigtigt, Mason. Det er meget vigtigt, jeg er nu efter. Må mamma høre, hvad er det, der er vigtigt? Det er meget vigtigt, at
sætte dyr ud af naturen. At finde dyr ud af naturen? Ja, man kan slippe dyrene ud. Slip dyrene ud af naturen, det er rigtigt. Okay. Mamma tager et tøj ind her. Skal jeg tage sådan en? Ja. Må jeg ikke, fordi... Se, jeg fik en pind. Gjorde du? Du skal bare passe på, at du ikke rammer nogen i øjnene med i sådan, ikke? Ja, ja. Mamma, hvor langt er det der? Så højt kan høre den gang. Åh, nu er det blevet høj, Mason. Mason, Mason. Det er score. Du skal score for mig. Her. Er du god til... Er du god til fodbold? Ja. Det vidste jeg ikke, du var. Wow, du er sej, Mason. Ej, han er ret god. Ej, det vidste jeg da ikke, Mason. Ej, er du okay? Du må da ikke skyde lige over. Han er ikke sart. Åh, han kan faktisk tyre. Du kan faktisk tyre, Mason. Han lader sig ned på mig, mand. Ja, går du til fodbold? Han er faktisk ret god. Hvad med dig, Liam? Vil du være med til fodbold? Du er ret god til fodbold, Mason. Det må jeg altså nok se. Hold da op. Ja. Det bliver nok en fodbolddreng, du. Ja, det tror jeg også. Åh, kom så, Mason. Skyd. Ja, du må ikke prøve at holde mig. Åh, ej, du skoer. Jeg er god til fodbold. Det er du. Nå, men tak fordi I så med. Hej, hej. Husk at abonnere og give videoen et like.